Hej alle sammen og velkommen til. I dag der skal jeg til Barcelona sammen med min søster og med min mor. Og vi skal være der i 3 dage ned og se en Barcelona-kamp. Og så skal vi ellers bare flappe af. Nu skal jeg ud og køre, og så smutter vi ellers bare til Kastrup Lufthavn, hvor vi tager vores fly klokken 9. Jeg skal lige sige, at klokken den er 3:30. Så der er nok lige lidt tid til, vi skal være derovre, men så tager det også 2 timer at køre derovre. Så. Men det gider jeg ikke at se på. Så, spring. Nu går vi hen til det næste. Vi ses. Ja. Så kører vi. Yeah! Jeg vil sidde på forsædet. Så er den låst. Men ja, vi ses nok på vej hen til Kastrup Lufthavn, eller når vi er på vej derind, så ja, vi ses. Så skal vi ud og strække ben. Det der sker nu, det er, at vi skal lige ind og finde noget at spise. Og så... Ja, vi skal faktisk bare have noget at spise, så det skal nok i hygge. Så fik vi handlet her. Yeah. Hvad fik du taget, Michelle? En donut. Ja, en donut. Jeg fik 2 pølsehorn, en donut og en Faxe Grande. Og så skal vi køre igen. Så er vi herovre. Nu skal vi ellers bare over til lufthavnen, så vi kan blive checket ind. Og så skal vi ellers bare sidde og vente i sådan 3 timer eller noget den stil. Så det skal nok blive sjovt. Og inden I begynder at kommentere på min taske her, jeg gør, det er min søsters, okay? Min søsters, okay? I har fundet vores fly. Barcelona. Farvel. Hej hej. God tur. Nu skal vi til at blive sikkerhedstjekket. De der sikkerhedsfolk. Sikkerhedskontrol. Vi er så lige blevet sikkerhedskontrolleret. Og så skal vi ellers bare vente sådan 2 timer på at... Men ja, nu skal vi ellers bare vente i sådan 2 timer, for at vi kan få vores fly. Mens vi sidder og venter, så sidder vi bare lige og drikker noget soda. Vi har lige fået en besked over højtalerne med, at vi skal borte. Nu skal vi hen til stedet, hvor vi skal være. Så skal vi ellers bare vente på, at klokken den bliver 9. Så border vi, eller hvad det hedder.
så kom vi ud af flyet. Og så skal vi hen og få tjekket ud nu, og så, så skal vi ellers hen til vores hotel. Så har vi fået vores kufferter og alle vores ting, og så skal vi tjekke ud nu. Så ja, og så skal vi, og efter vi så har tjekket ud, så skal vi tage en taxa, og så skal vi hen til vores hotel. Så det skal nok blive super fedt og hyggeligt. Så har vi fundet vores taxa. Det er den, vi skal køre i. Så kører vi hen til vores hotel. Så det skal nok blive hyggeligt. Så er vi ved hotellet, og jeg vil lige vise vores rum til jer. Nu har vi så fundet vores rum, og jeg vil lige vise det til jer. Så det første, det er vores dør her. Og det første, man sådan lige kan mærke til, det er herude i badeværelset. Hvor at, jeg har gjort det super fint. Og badekar. Og toilet, og så er der det der til... Ja, det ved jeg ikke hvad, men det er det også. Så er der så et spejl her i gangen. Og så kommer man ind i rummet her. Der er dit bord og et klædeskab. Så er der to senge og en enkelt seng herover. Et fjernsyn, en stol, et skrivebord. Ja, sådan lige hvad man har brug for. Og så er der nogle rimelig beskidte vinduer. Ja, vi skal lige pakke ud, og så må vi se hvad der sker bagefter. Jeg har været rigtig dum. Og jeg mener rigtig dum. Jeg har glemt min GoPro-oplader hjemme i Danmark. Så det er jo super, super godt. Men vi skal ud og spise nu. Jeg prøver at finde en restaurant, hvor vi kan få noget mad. Middagsmad. Og så bagefter, så skal vi ellers bare ud og ja, lede efter nogle ting. Shoppe. Som min mor kalder det. Og nogle penge. Og så håber jeg, at jeg kan finde en sportsmaster. Fordi de har vist nogle ting til GoPro. Det bliver super fedt, jo. Så sidder vi lige her på McDonald's og får noget middagsmad. Og så bagefter så skal vi ud og så lede efter noget GoPro, så jeg kan få det opladt. Lige nu der er den på det omkring 25%. Så skal vi skynde os ud og få købt. Men nu vil vi lige sidde og spise vores mad i fred. Så ja, farvel. Se hvad jeg har fået købt, var. Jeg har fået købt. Michelle, hun har fået købt noget i H&M og Mac. Jeg har fået købt nogle batterier, så jeg kan få filmet i morgen, mand. Ja, vigtigt. Så er vi tilbage på hotel. Yeah. Åh, grim. Hvor er du grim? Vi skal lige tage et billede. Vil du så tage et billede, mor? Det er vildt tjov. Idiot. Hvor er jeg tager væk? Mor, hold op. Vi har lige fået bestilt sandwich ind på sådan en sandwichbar. Det bliver vores aftensmad i dag. Ja, det er lige lækkert ud, eller hvad? Men vi vil lige tage vores... vi vil lige spise vores mad. Og så... Ja... Så ser vi, hvad der sker bagefter. Så har vi lige været nede og spise aftensmad, og det var super hyggeligt. Og nu skal vi ellers bare ind på vores hotelrum og slappe af. Mange tak, fordi I har set med. Vi ses i næste video.